velkommen til. I dag viser jeg tips og tricks, du skal kende til, så du kan vinde endnu flere spil. Husk at se videoen helt til slut, så du ikke kan glemme af noget som helst. Er du ny på kanalen, så glem ikke at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til iTunes, som det vil sætte enormt stor pris på. Og du kan selvfølgelig altid finde dit helt eget sindssygt fede Golden Game Race på GoldenGame.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Så nu skal jeg altså vise jer nogle tips og tricks, så I nemmere kan vinde nogle spil. Lad os egentlig bare hoppe ned og så få et eller andet sted. Så lander vi altså hernede, og så skal bare lige finde de her Nitrofis. Det er fordi, det er altså dem, jeg skal starte med at vise jer nogle tips og tricks med. De kan være sindssygt gode, og flere på, den skal jeg også vise jer noget med senere. Og der har vi Nitrofis. Nice. Hopper vi af den der. Og så er det allerførste, jeg skal vise dig, at hvis nogen de har bokset op her, så går vi ud en gang. Der starter en ind i den der boks der, så med de her Nitrofist her. Så hvis man hopper, så går sådan der, trykker, så kommer man altså ind i deres boks, hvilket er sindssygt smart måde at komme ind til dem på. Så en anden ting, man også kan gøre, det er, hvis det står herinde i, her hvor jeg gør, vi står altså herude på den anden side. Sådan der, så hvis man går helt op tæt på væggen, og så hopper, og så højre klikker, så der hvor man laver det her, og sådan bokser op, så kan man altså, jeg skal have dem, der står ind i boksen, så altså helt tæt på her, og så hop, og så højre klik. Så gør man altså 60 skade, tror jeg. Det kan sådan pænt meget selv, hvis de lå i forvejen. Så en anden smart ting at gøre, hvis man ved, at man har mere liv end dem. Lad os bare gå helt tæt på væggen. Og så bare begynde at smadre sig ind, fordi det er altså virkelig svært at ramme, når man gør det. Så det er altså også en rimelig god måde at få et kill på. Hvis vi lige markerer jorden her, altså 0 meter nu. Så hvis vi kun bruger højre klik, den hvor man vokser op sådan her. Hvis de prøver at gøre det 4 gange, så kommer man altså så næsten 50 meter op. Så det er den ene måde, man kan komme op på. Så er den anden måde, man kan komme op på. Det vil sige, jeg stiller os her for eksempel. Og vi markerer her. Så hvis man venstreklikker, altså trykker der, hvor man skyder, så laver man sådan en boost her. Og hvis man så gør det 4 gange op. Og sidste gang, sådan der, er det altså 76 meter. Hvis man skal langt væk, så kan det bedst betale sig bare at trykke sådan der. Og igen, hvis nogen er i en boks, altså bare at højre klik, så gør man en god skade. Og her ved Redline Rig, der går altså en boss rundt. Ja, det symbol, som vi kan se på mappet op. Så hvis man skyder hende, så får man altså den der. Det er en assault rifle. Og det var Nitro. Og den her, den skyder altså rimelig hurtigt, som I kan se. Og så er den så nem at styre. Og ikke nok med det, så dropper hun også den der. Og så med i normale games, så kan I altså være over det hele på kort og sådan at køre rundt. Men den der medalje, den gør altså så en shield, det får man automatisk over tid. Og altså op til 75 shield, så den er ret god. Lad os prøve at tage ned til Brutal hernede, fordi han dropper altså nogle rimelig gode mythic våben. Og det er der han altså. Der skal bare lasers. Og det går sindssygt hurtigt med den her, vi lige har fået. I lad en gang. Oh. Du er meget sur efter skud tilbage. Så det er ikke så godt. Så er det godt, vi har den der. Kan vi vinde? Og så har lige lidt til slag. Nice. Vi tager så lige din Mythic Combat. Altså den ene, han dropper. Og den er altså sådan rimelig god. Skyder hurtigt, og jeg kommer meget skade, som I kan se. Nu over combatten her, så dropper han de der handsker der. Er de altså i Mythic, og man skulle tro, at det er det samme, men det er det altså ikke. Fordi hvis vi dropper den her, så har den der, så har han altså 5 charges, hvor de normale der, de har altså kun 4 charges. Og medaljen her, den gør, at man har uendelig nitro, hvilket er sindssygt fedt. Det er altså også en virkelig, virkelig, virkelig god medalje at have. Så lad os tage den. Når man har de her medaljer her, så er der altså en garage her. Hvis man går hen, så bliver man scannet, og så kommer man ind og kan bruge de her biler der, og de er voldsomt gode. Så hvis vi går ind til den, så den her, den har en kanon på toppen. Så er det noget med, at de healer sig selv over tid. Hvis de tænker engang, så hvis jeg skader den lidt, går ind i bilen igen, så burde den hele. Ja, det gør den også der. Nu begynder den altså at heale sig selv. Det er meget smart. Og nu skal vi hen til den tredje medalje. Og der er altså en Mythic Boom Bolt. Den er sindssygt god til boxfight, fordi der skal vise jer nogle smarte tricks, man kan bruge. Fra den gamle sæson, der kan man faktisk stadig få Gatekeeper Shotgun i Mythic op ved Grimgate. Så kan man også få Auto Shotgun i Mythic. Så jeg er ret sikker på, at Auto Shotgun der ved Classic Horse, hvor jeg også går rundt. Og her skal man altså overleve, som vi kan se op i toppen. Der er sådan et symbol, som tæller ned. Åh, oh, nærmer det så. Sådan der. Sådan altså, er du stop nu? Det er der, vi skal. Så jæt. Så er det bare at få dig ud. Og der er sådan der Mythic Boom Bolt der. Den, der skal passe lidt på med. Nice. Og der kommer også en storm. Det betyder ikke så meget, fordi du skal altså lige se. Hun dropper altså den der. Og den skal vise jer nogle sindssygt smarte tips og tricks med. Så hvis vi dropper den her her, og så den med. Og så medaljen, den gør altså så i en svum. De har uendelig armo. Så gør de lidt mere skade. Så den skal vi også med. Og skal jeg ellers bare ind i den næste zone og vise jer tips og tricks med den der boom ball der. Fordi med den, der kan man lave nogle sindssyge plays. Så hvis der er en, der er bokset op derinde. Så hvis man tager den her boom ball frem, så kan man sindssygt nemt få de der væg der. Så hvis vi skyder sådan her, og så holder væggen, så får vi med det samme, hvilket er en sindssygt god måde at tage væk på. Man kan stå sådan rimelig tæt på, uden at blive ramt. Jeg tror, hvis vi gør sådan her, så kan jeg stå her frem til cirka, uden at jeg er så skadet. Så holder jeg, og så er der altså rimelig god chance for, at jeg får væggen. Og noget andet, man også skal gøre, det er, hvis man står på toppen her, og så skal jeg ned i en boks. Hvis der er en, der er nedunder, kan man skyde hjørnet, og så falder man også ned og kan skyde. Det er altså også en smart måde at overraske på. Man kan bruge det på så mange forskellige måder. Man kan også stå på siden af, og så tage væggen. Altså, det er også en måde, der virker. Så boomballen her, altså crossbowen, den er rigtig god til boxfight, som vi kan se. Så noget andet, man kan gøre med boomball, det er, hvis nogen der sidder i den her boks her, så skal man slå på den her, sådan har 40 liv. Du har altså 9 HP.
Det er perfekt. Og så skal man altså tage sin boom bolt, så skyde her, fordi så falder pilen ned. Men hvis det står, og jeg holder for dernede, så vil den ikke falde ned. Man bliver nødt til sådan at gå ud på siden og så slå lidt, så man tager den her væk her. Så skyder man derop. Og så falder den altså ned og eksploderer ned i deres boks, hvilket også er en god måde at få damage ind. De her kaktusser, der er rundt omkring, de giver altså 30 shield, eller 30 liv. Og de her portaler, der er rundt omkring, der er det sindssygt godt, hvis man har en flow barrier. Så hvis man popper det, og så løber ind inden og hopper, så flyver man sådan vanvittigt langt. Og hvis man så fortsætter med at glide sådan der, så kan jeg fortsætte endnu længere ud. Så en anden ting, man også kan med ja, Nitro her, altså enten at bruge de der medaljer der, som vi har, eller man kan bruge de der flasker, som jeg også holder hernede i ja, inventoryen. Så hvis man har en Nitro, og så kommer løbende mod væk sådan der, så kan man altså ja, 300 skade, så man kan faktisk også gå igennem ja, brick her, altså sten. Men metal, der kan ikke gå igennem, der skal man altså bruge ja, 2 slag, fordi den har altså ja, 500 liv. Så hvis jeg prøver nu, så kan I se, der gør det altså ja, 300 skade, og så gør det en til gang. Så ryger jeg direkte igennem, så har vi stenen har 300 skade, så der kan jeg også flyve igennem. Og noget andet fedt, man kan med Nitro, det kan man se, når man har på fødderne der. Så hvis jeg sprinter nu, så kan man altså løbe på vandet. Det ser så vildt ud. Det var altså tips og tricks til sæson 3, så du endnu nemmere kan vinde spil. Hvis du har tips og tricks, som jeg ikke har fået nævnt, så op ned og skriv det ned i kommentarfeltet. Det kunne være fedt at se. Så kan vi alle lære lidt mere. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video. Ses!